Så gør vi igen. Ja. Og Steffen, nu står vi ude i noget eg. Ja. Kan du prøve at sige lidt om det? Ja, vi skulle sådan prøve at sådan, kæde tingene lidt sammen, kan man sige. Ikke? Og der er ingen tvivl om, at genetik er jo noget, som, da du spurgte mig i sidste uge, så tænkte jeg, ja, det bruger jeg sgu ikke til daglig. Og så jo, alligevel, jeg bruger det faktisk næsten hver eneste dag. Mm-hmm. Fordi at vi går jo og kigger på, hvad der er godt og hvad der er skidt. Og så bruger vi jo forhåbentlig begge dele til at arbejde os videre med. Det, der er gået skidt, skulle vi helst ikke gå skidt igen. Så husker vi os lige at skrive os bag øret af den prominens, eller at plante på det tidspunkt, eller gøre nogle af de ting, kan man sige. Det skal vi ikke gøre igen. De gode prominenser, vi har set blive plantet, også af forgængere, kan man sige. Jeg kan jo ikke kun lære mine egne positive ting, men jeg skal også kigge, hvad mine forgængere har plantet, som har været godt. Så vi bruger det hver eneste dag, kan man sige. Den her bevoksning, vi står i nu, den kan jeg selv tage credit for. Den er i 1997, der er det bøg, der er blevet afdrevet, kan man sige her. Rødmarvet og toptør, efter nogle rigtig tørre perioder der. Afdrevet, håndteret, skåret, kommet afsted, og så er vi konverteret fra bøg til eg. Og så har vi valgt en dansk prominens, og det er altså en af de afprøvede i de her plantevalg, kan man sige. Der er i nogle træarter er der nogle ypperligste træarter, og det er dem, som der er prøvet. Det vil sige, de er prøvet i proveniensforsøg, ligesom vi så med bøgene ude i Silsholm. Og her Stenderup, Haderslev Stenderup, tror jeg den hedder. Den er afprøvet, kan man sige, og viser sig så i alle forsøg bedre end gennemsnittet af de andre. Og det vil sige, at den her, den får faktisk prædikatet, den er afprøvet. Altså, man kan kalde det en plus, men det er i hvert fald en rigtig, rigtig god dansk proveniens. Hvis vi kigger lidt på den, så tror jeg ikke, der er noget hollandsk oprindelse i den. Men den kommer nok et sted fra. Det kan man helt sikkert gå ind og kloge sig på plantevand.dk, hvis man vil se. Der er nok en genetik, hvor den kommer fra. Ja. Men det er sådan en vi godt kan lide på Vallø. Den er startstabil, den gror godt, den ser også ganske robust ud, den er aksefast, og de her er så plantet i 1998, det vil sige, de bliver 23 år til sommer. Og nu er vi har lavet sporhugst, og vi har tyndet den 2 gange, kan man sige, på de 23 år. Og nu føler jeg faktisk, man kan sige, at vi står i en skov. Ja. Så det er en kultur, kan man sige, som vi har brugt noget genetik til at sige, den vil vi gerne, planteskolemand, den vil vi gerne købe den der ud til det her areal, og vi har plantet den, og jeg synes, det ser ganske godt ud. Det er ikke sådan, hvor man bare er ved at falde i svime over det, kan man sige, men det er ok. Og hvorfor er det så ikke måske sådan til at falde i svime over, når det nu var en udprøvet? Men der har så undervejs været nogle ting, der har gjort, at vi har haft et tøsne, kan man sige, hvor vi fik en masse knækkede grene, kan man sige, i toppen. Dem kan man måske lige finde nogle enkelte steder. Men det gjorde så, at der er nogle træer, der viste sig selv ud. Altså simpelthen træer, der knækkede under en naturkatastrofe. Det kunne også have været en orkan, men det her, det var et snevejr. Ja. Og dem har vi så pillet ud ved den næste hugst. Og det var så reelt set nogle træer, vi måske ikke selv ville have valgt. Det er nogle, hvor herre har valgt for os. Og stadigvæk står vi i en bevoksning, hvor man tænker, her er kvaliteten faktisk i orden, som Anders sagde tidligere. Jamen det er netop keypunktet, at så har vi haft en god genetik, som faktisk giver os mulighed for, selvom det gik lidt galt, så har vi stadigvæk noget, der er godt. Men og det man vel også kan lægge mærke til, fordi det når man sådan panorerer rundt her, ikke? Altså vi har et dødt træ her, ikke? Vi har en til, der sådan, at den er sådan lige knap ved at komme sig igennem. Vi har nogle svejer og sådan noget. Så det er jo også et godt billede på, hvordan en ung bevoksning af en god proveniens ser ud. Så det er jo ikke sådan, at alle træerne bare er super perfekte fra starten af. Der er masser af kan man sige, udtyndingstræ. Men potentialet for et godt slutresultat herinde er jo godt. Og som du også sagde det der med, jamen det man jo i virkeligheden skal, det er jo at finde ud af, hvor mange fremtidstræer kan jeg finde herinde. Og der kan man jo virkelig finde mange, som du sagde, de der aksefaste. På det her tidspunkt i bevoksningens alder, der vil træerne gerne stå og bukke sig lidt, men det er sådan noget, det retter sig senere hen.
Så det vi skal kigge efter på nuværende tidspunkt, det er den der aksefasthed. Som lige præcis, ikke? Og man kan sige, altså kan jeg gå ind og finde, altså vi planter jo omkring 4.000 planter per hektar, når vi planter. Det var den kultur, vi så i dag, kan man sige, ikke? Og så kan man sige, så går det jo reelt kun én vej ved stamtallet, det går nedad. Enten at survival og fitness, der er nogle af dem, der dør, fordi af sig selv, og vi tønder nogen væk. Der er nogen, der røg i slidtryk, der er nogen. Men der er klart, fremtidstræerne, og herinde ville det jo være fint nok, hvis vi kunne finde 200 fremtidstræer per hektar ud af de her 4.000. Og så er det dem, der skal have noget plads. Det kan også være, at vi starter ud i 400, men på slutbasis, dem vi er ude at kigge på de gamle der, der står måske 110 stammer tilbage per hektar derude. Og det er jo det produkt, vi søger. Så det er jo det skovdyrkning i bund og grund går ud på. Start med de mange, og undervejs kan man sige selektere sig ud til de få. Og hvis man har et godt genetisk udgangspunkt, kan man sige, jamen så er det egentlig ganske nemt og ganske godt at havne i noget flot skov. Så vil jeg ikke, du snakke lidt om det her med igen at få det ind i hverdagen. Ikke? Jeg sidder ikke og kigger kulturbøger eller på min computer hver eneste gang, jeg sådan lige tænker. Men jeg ved godt, og det er jo så fordi, jeg har skrevet mig det bag øret, at den her prominens, der står her, den kunne jeg sagtens, hvis jeg får den tilbudt af min planteskolemand næste gang, jeg skal bestille planter, siger, ja tak, den vil jeg gerne have. Det, der kan være udfordring, kan man sige, med, det er jo, at jeg kan godt være i tvivl om moderbevoksningen til de her Haderslev Stenderup, om den reelt set eksisterer i dag. Og det kan jo være den her planteforsyningsmulighed, det er jo, hvorhenne, altså fordi det er jo levende væsener, det er jo æren, vi skal have til at lave frø af, så vi skal have æren et sted fra. Så på sin vis skal vi jo også sikre en frøforsyning, så vi kan få planter af den her proveniens igen og igen. Og der er jo så det, der er specielt ved de her bevoksninger, der har fået den her plakat, og den er afprøvet. Det er, at faktisk den her bevoksning vil faktisk være godkendt, hvis man laver en formular og sender den ind til kåringsudvalget og siger, at jeg har 5 hektar der er plantet i 1998 af Stenderup. Hvad kan jeg få den kåret? Og så med meget stor sandsynlighed vil de sige, ja tak. Det vil vi gerne have, for vi vil gerne bevare den her genetikpulje til, at vi kan få frø igen. Og den her skal måske være 20-25 år ældre, end den er nu, før den begynder at bære frø. Men reelt set, så ved man så i genetikpuljen eller i kåringsudvalget, at der står altså 5 hektar på Vallø, der er på vej til at kunne levere frø om 20, 25, 30 år. Fordi en egebevoksning bliver jo ikke evig ved med at levere frø, kan man sige. Så det her det er næste generation af frøforsyningen i virkeligheden. Det kunne det reelt set blive, ikke? Og det skal man i hvert fald også sikre sig, at hvis vi nu har en viden om noget, som forskningscenteret har lagt krudt i, så skal man jo også sikre det til vores efterkommere. Ja, præcis. Og også hvis vi kommer tilbage til det der med praktikken, så er der jo også netop det element, som vi snakker om, at du jo, kan man sige, du arbejder jo med dine forgængeres valg af proveniens, ikke også? Og du har reelt kun indflydelse på, hvilke provenienser der skal være i skoven, når du laver kultur og selvforyngelse også, hvis du laver det. Men du bruger erfaringer fra dine forgængeres valg til at træffe, kan man sige, fremtidens valg. Lige præcis. Og det kan man sige, jeg bruger jo også, kan man sige, mine kollegaer. Altså, så det er jo ikke kun, kan man sige, et udtryk for, hvad der sker på Vallø. Men det er klart, den allerbedste viden, jeg kan bruge, det er jo den, der er prøvet på vores egen jord. Der er mange ting der, og man kan sige, nu med klimazoner og varmere vejr og mere nedbør og ting og sager, så er det klart, så bliver der måske også trukket nogle provenienser frem af skuffen, som måske har været, som måske ikke har passet ind i det skovbillede, der var for 15-20 år siden, 30 år siden. Man skal så også bare vide, at det er svært at se for en 120-30 år frem i fremtiden. Men for mig er noget af det allervigtigste, det er jo kulturfasen fra
den nyplantede plante, og så ind til nu. Det er den, der er vigtig for mig, fordi herfra og til den ældre bevoksning, vi vil se, der skulle gå meget galt, for at vi ikke ramte noget, der var der. Det er kulturfasen, du lægger hele basen for produktionen og kvaliteten ude i skoven. Ja, og det er der, du også laver dit proveniensvalg, ikke også i kulturfasen. Så det er, lige præcis. Ja. Ja, det var da en god afslutning på dagen. Lige få en lille opsang om genetikken her og dens vigtighed. Så vi takker af for i dag.